Er der tjenestefolk eller hvad? Det er godt, du kunne komme med så kort varsel. Det er her, du er vokset op her? Ja, ja. Det er ja. Så kan jeg sgu da bedre forstå, at du er sådan lidt verdensfjern. Ja, det er stort hus. Og orangeri er det hele, hva'? Og dejligt at se dig, Anna. Du ser skide godt ud. Lige meget. Hvad har du i pose med? Der har jeg mit tøj i den ene, og så har jeg... Ja, så har du venstreorienteret litteratur i den anden, går jeg for. Hun er ikke så dum hende, hva'? Du er da også skide sød. Må jeg få dit nummer? Eller I hænger måske sammen på andre måder her i firmaet. Det er en jobsamtale, det her, fornemmer jeg. Ja, det gør det godt. Ja. Det kan vi da godt se. Hvordan har du det? Jeg har det da godt, Anna. Ja. Tak, fordi du spørger. Jeg har været lidt ude på en galakse. Det har jeg sgu. Nå. Hvad er det, Marianne? Mm. Ja, hun skrev med en sanglærer. Det høje C kaldte vi ham. Der var ikke andet skummelk i blyanten, så var hun videre, så... Det er sgu da kildt af, ja. Noget lort. Jeg synes, at det er sgu en morsom tanke at bo sammen med jer. Mm. Og så elsker jeg jer jo, så det passer. Ikke, Frejsen? Men dig er ikke i et kollektiv. Uha, det er jeg sgu svært ved at se. Ah. Ja. Har du nogen penge? Det fik jeg da. Jeg har fandme helt glemt, hvad vi talte om. Jeg ikke, det må jeg sgu penge. Sige. Taler vi om. Jeg lidt om vi penge. Vi vil gerne lave noget stort sammen. Ja. Erik og jeg. Ja, men det kan da blive stort. Huslejen er lidt deroppe, ikke? Ja, Erik, det finder jeg ud af. Ja, det er spændende. Så, er du klar, at jeg har set din far besvime af hissighed engang? Hva? Over i Bellehøjbadet. Og så greb jeg dig, Erik, kan du huske det? Og det gør jeg igen, fordi jeg er din ven, Erik. Der fik jeg jobbet, kunne du mærke det, Frejsen? Hva?